så blev det torsdag, og vi er... Jeg skal ned og klippes nu. Jeg sagde i går, at grunden til, at jeg ikke blev klippet, det var fordi, jeg skulle bruge mit garden til noget. Men det er så lige blevet rykket til januar, slutningen af januar, så jeg tror godt, jeg kan nå at gro mit hår ud til den tid, så... Ja, det var meningen faktisk, at vi skulle filme det i den her måned her, men... Så skete der nogle ting og sådan noget, så... Nu skal jeg finde en frisør, der har tid og lyst til at klippe mit grimme hår. Så vi lige venter. Ja. Så blev man klemt. Det kan I på ørerne. Lad os... skal vi finde noget at spise? Det ligner fut. Ligner jeg futte? Ja. Er det futtehår, jeg har fået? Ja, det er. Da hun sådan sad og redde det tilbage, hvis du... Ja. Altså, nu ligger det sådan til siden, ikke også? Ja, ja. Det er fint nok. Eller ikke fint nok. Det er sådan ret kasperagtigt. Men da hun tog den, tager det sådan her... Så den her vej hen. Og det bare lå lige tilbage, så eller? Lå det bare... Så var det bare fut. Hvor jeg altid haft det hår her. Jeg er ikke fut. Det er fut, der efterligner mig, mand. Jeg er ældre end futte. Skud til fut, mand. Vi skal have noget mad nu. Vi skal have noget mad nu. Seaweed. Nå, de der klare colaer, de er jo kommet tilbage, så jeg tænkte mig lige at lave en spørge Kasper video med det. Så nu går mig og Christian lige ned og ser, om vi kan finde dem. Var det i Fakta, ikke? Det siger du, altså. Var det ikke Fakta, jeg sagde? Jo. Det var Fakta. Så jeg kunne huske, at det var Føtex. Vi skal se, om vi kan nå at finde den, så jeg laver lige en spørge Kasper vidt imens. Så vi ses, når den er færdig. Så har vi fået optaget spørge Kasper video. Spørge Kasper. Altså... Jeg er på vej op igen. Hold kæft, det er koldt. Vi har lige stået inde i sit Dragon Slayer. Fortæl lige, hvad vi har lavet. Egentlig, det er ret cool. Hvad for noget? Ja, vi har stået i, gået rundt i Dragon Slayer i sådan 20 minutter eller sådan noget, og så købte vi en ting. Vi var lige inde i Dragon Slayer, bare lige for at se på et Pokémon-kort. Og så købte jeg en terning med 20 sider, som skal være sådan en skæbnesterning fremover. Så hvis der er noget, jeg ikke lige kan bestemme mig for, så slår jeg lige med terningen. Og så bestemmer den for mig. Yes. Så... Helt sikkert. Crin. Det jeg skulle have været over med min mormor og morfar i dag, troede jeg. Men det var åbenbart ikke en out. Altså, det var åbenbart bare min mor, vi havde bare lige snakket om det kort. Og så tror jeg ikke, at vi var kommet videre derfra. Jeg havde bare tænkt, som at det var en aftale, men det var det så ikke alligevel. Så det tror jeg, vi gør i weekenden i stedet for. Men så nu... Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. 5 eller sådan noget. 5-6 stykker, tror jeg. Men nu er jeg i hvert fald på vej over til Nyborg. Så jeg er på vej op til stationen, for at jeg lige kan tage til Nyborg. Yes. Det er faktisk til at overleve lige nu. Jeg har handsker på. Jeg tror, det gør rimelig meget. Jeg tænker sådan med vejret. Det er fucking koldt stadigvæk. Kom til Nyborg. Hold ja, kæft, det er koldt, mand. Jeg kunne fandme godt spise en pizza. Ej, det må vi lige lade være med.
må vi lige vente med. Lige vente med. Klokken er heller ikke særlig mange. Man føler bare, at den er sindssygt mange, fordi det er sådan her. Men det er den overhovedet ikke. Der er masser af tid endnu. Hallo? Hvem er det? Oh, jeg tror, jeg kommer til at ringe forkert på. Jeg vil hoppe i seng nu. Og nu skal lige det her det ud af det her det. Jeg håber, I er nødt at se med, og så ses vi i morgen igen til en rigtig spændende dag. Vi ses i morgen. Hej hej.